teodolitprojekt, og formålet med vores teodolitprojekt det er hovedsageligt, at I ser nogle praktiske anvendelser, hvor vi bruger trigonometri hen i vores hverdag. Og så skal vi selvfølgelig også lære lidt mere om, hvordan vi regner på de her trekanter. Så det er en del af projektet, at man simpelthen får trænet at lave trekantsberegninger. Opgaven i vores teodolitprojekt går ud på at bestemme afstanden imellem to punkter, A og B, som på en eller anden måde flyver op i vores agora. Og de skal altså helst ligge på en eller anden måde, så man ikke bare kan gå hen og tage et målebånd og måle sig frem til afstanden. Det gør det i hvert fald lidt mere interessant. Hvordan er det, vi skal bestemme den afstand? Jo, vi bruger to teodolitter, som vi så placerer hernede i gulvet, eller i teodolitplan, som vi også kalder det, i to punkter kaldet P og Q. Nu skal vi så se meget konkret på, hvordan det er, vi bruger den her teodolit. Så lad os bare forestille os, at vi står hernede i P med vores teodolit, den står her ved siden af, og så skal vi simpelthen måle op til vores punkt heroppe, som hedder A. Der skal vi altså som sagt måle en vandret vinkel og en lodret vinkel. Så vi tager simpelthen og sigter med denne her. Men det vi skal først være opmærksom på, det er, at vi skal måle mellem to linjer. Den ene linje er selvfølgelig den her gule snor, som er sigtelinjen fra punktet hernede til punkt A heroppe. Men vi skal også måle i forhold til en anden linje, og det er den her basislinje. Så det første vi skal gøre, det er simpelthen at nulstille i forhold til basislinjen. Så det vil sige, at denne her vej skal være 0 grader vandret. Så vi tager simpelthen, og nu står jeg her i P, og så sigter jeg hen mod den anden teodolit, som står i Q, og så skal 0-mærket pege den vej. Fordi så har jeg nulstillet min vandrette vinkel. Nu tager jeg så, og så skal man holde fast i den hvide skive på teodolitten, og så kan man dreje sådan, at man får sigtet op imod det punkt, jeg skal måle til, som hedder A lige nu. Så jeg prøver simpelthen at dreje den her, sådan at jeg får sigtelinjen fra mit øje, og så hele vejen igennem de her to spidser og op til punktet A. Og der skal jeg så passe på, at man ikke får drejet på den vandrette, så derfor holder man fast her, mens at man drejer på sigtelinjen, sigtehalsskiven her. Og så kan man så gå ned og simpelthen aflæse både den vandrette og den lodrette vinkel her på vores teodolit. Og de teodolitter, de kan jo måle for os både så at sige vandrette vinkler ned i teodolitplanet og lodrette vinkler, når vi står og sigter med vores teodolit her fra punktet P og op til punktet A, og på tilsvarende måde fra Q til B, og faktisk også fra Q til A osv. Nu skal vi så kort se, hvordan den beregning af denne her afstand kan foregå. Det eneste vi må måle, den eneste rigtige afstand vi må måle, er afstanden mellem P og Q, og det her kalder vi vores basislinje B. For at hjælpe med at illustrere det, så har jeg tegnet det i et tegneprogram. Så jeg har tegnet mine punkter A og B, som var oppe i vores lodrette plan, og vores teodolit, så at sige, punkter P og Q, som er nede i teodolitplanen. Teodolitplanen er her simpelthen illustreret ved det grå plan, og vi kan se, at P og Q ligger nede i det grå plan, og vores A og B, de sådan sige, flyver lidt længere opad. Det første, vi skal gøre, det er at indføre nogle hjælpepunkter, nemlig ved simpelthen at nedfælde en linje fra A, lodret ned, og så finde der, hvor den skærer vores teodolitplan. Det punkt, det kalder vi så at mærke, og det skal vi nemt bruge som så at sige et hjælpepunkt. På tilsvarende måde, så gør vi det samme over i B, nedfælder en lodret linje, finder der, hvor den skærer vores teodolitplan, og kalder det punkt for bemærke. Lad os bare lige se, at de punkter faktisk ligger nede i teodolitplanen. De her punkter, vi nu har, dem skal vi bruge. Og vi skal bruge dem på en måde, ved at simpelthen, nu ved vi jo for eksempel, at de her, de ligger i det samme plan, for det var jo begge to lodret under henholdsvis punktet A og B. Så det første vi gør, det er, at vi forbinder de der punkter med med linjer, så at vi får lavet denne her firkant. Nu kan vi jo se, at den afstand mellem A og B, vi gerne skal beregne os frem til, det er afstand
D, som er linjestykket her i det her firkant. Måske kan vi se, at hvis vi nu kunne finde denne her højde og denne her højde i firkanten, så kan vi beregne det her stykke, som er den ene katete i sådan en retvinklet trekant, man kunne lave her. Og hvis man nu kunne finde det, kunne man nok også finde det, hvis man nu prøvede sig frem af. Så det er klart, at på en eller anden måde skal vi have regnet det her ud. Og for at komme frem til det, så vil jeg faktisk starte igen med at lave en anden firkant, nemlig ved at forbinde de her punkter, som er nede i teodolitplanet. Så lad os lige få dem forbundet. Og der husker vi på, at vi rent faktisk kender denne her afstand mellem P og Q. Det var det, vi kaldte vores basislinje. Lad os lige prøve at få drejet lidt på vores plan, så vi kan se vores, så at sige, vores firkant nede i det her teodolitplan, som går fra mærke til P, til Q, til B. Det første, vi skal gøre med vores firkant, det er at dele den op i lidt trekanter. Vi kan jo simpelthen prøve at forbinde de her to, så har vi da i hvert fald fået lavet af mærke til Q, så har vi fået lavet denne her trekant. Og noget af det, vi måler med vores teodolit, det er for eksempel denne her vinkel. Vi måler også denne her vinkel. Og vi har jo denne her side i vores vilkårlige trekant her. Så hvis I er rigtig gode til trigonometri, så kan man altså godt få beregnet denne her afstand, eller denne her side i trekanten. Det gør vi så, og man kan også få denne her frem. Nu vil jeg lige tilbage til det rummelige figur her, og jeg tror lige, jeg fjerner den linje, jeg havde fået lavet i trekanten. Og så kan vi så se, at den afstand, jeg kunne beregne mig frem til, for eksempel var denne her. Nu vil jeg så lave endnu en figur, og det er den trekant, man kan lave ved at forbinde A af mærke og mit P. Så får jeg sådan en trekant herover. Og hvis vi tænker os om, så er den trekant faktisk retvinklet. Det er den, fordi vi jo lige nøjagtigt har nedfældet den lodrette linje, da vi skulle finde af mærke. Så vi har en retvinklet trekant, vi har den ene side her, og vores teodolitter måler faktisk også den her vinkel. Så kan vi få denne her side frem i vores retvinklede trekant. Og det var faktisk en af de sider, vi skulle finde i den store firkant, der er om bagved. Og på samme måde kan man lave den anden retvinklede trekant, som er herover, og så kan man finde denne her side. Og i starten snakkede vi jo om, at vi rent faktisk kunne, hvis vi kendte de her to højder her i vores firkant, beregne den afstand, som vi ønskede. Så det her er der sådan lidt skitse af, hvordan man kan bruge vores trigonometri til at beregne afstand her, ved at måle med vinkler med vores teodolitter, og kunne måle den ene afstand hernede i teodolitplanet.